Det er konstant det der negative, der skal blive sendt ud, det der negative billede, men det er også det, der sælger. Det er jo det, der virker. Ja, det er det, der sælger. Clickbait. Så er der, det er jo ikke om succeshistorierne. Nej. Faustix Remix og Ace of Base. Nope. Mm. Det er jo ikke det. Men, nej, nej. Men hvis jeg havde, I don't know, svinet Ace of Base til, så skulle det nok. Altså, du kan jo altid finde noget negativt, og det er jo det, jeg også er træt af. Det er jo det der med at forarve folk, ikke? Det er jo det, der virker. Altså, jeg har lavet en podcast med Joachim Stender, og i den podcast, der fortæller han mig, at han kører 300 km i timen på motorvejen med hans børn, altså på autobahn, ikke? Joachim er sådan en sjov karakter, som siger nogle outrageous ting og har en bestemt form for humor. Okay, jeg troede, jeg var outrageous i det her interview. Her. Absolut ikke. Jeg har intet sagt så. Nej, men det han sagde der, det var han kørte de der 300 km i timen med hans børn. Og så var jeg lidt overrasket, så får jeg en besked, Mark, du er på Ekstrabladet, men det er ikke dig, det handler om. Det er din podcast med det, Joachim Stender har sagt. Så de har jo taget det der med det, han har sagt, og så har de skrevet. Jeg tror, de lagde en artikel ud, og så lagde de en mere ud med et billede på ham. Og der var flere, det var på forsiden, eller øverst på Reddit også, og alt muligt. Folk, de gik helt loko omkring det. Så. Men det er jo det, der er altså lidt problemet også, og derfor jeg normalt ikke gider podcasts og interviews og alt muligt. Fordi at jeg er altid bange for, at et eller andet, jeg siger, kan blive vendt og drejet, sådan, så det i mediernes lys bliver negativt. Mm. Og det sker. Ja. Altså 100% der er et eller andet i den her podcast, som bliver taget af en eller anden. Jeg håber ikke. Jeg håber bare, at lytterne lytter til det og synes, at det er en interessant podcast. Men jeg er allerede mentalt forberedt på, at der kommer et eller andet, hvor det er jo ikke positivt. Det kan Faustix hylder os. Så hvis der sidder nogle journalister og hører podcasten, så hylder jeg jer. Skriv om det. I er dejlige, og I skriver altid godt. Ej, jeg har det bare sådan lidt. Det er jo også det, der skræmmer mange kendisser for overhovedet at have en holdning til noget som helst. Mm. Fordi at vi bliver revset på internettet. Vi bliver kørt igennem sølet med, altså de kommentarer, der var, og jeg bliver normalt ikke hated på. Mm. Men det der, det var jo bare, nå, men skulle han ikke bare koncentrere sig om sin egen butik? Var det sådan, jeg sidder og har en stille og rolig snak med nogle drenge, hvor jeg så siger, jeg er satme glad for, at jeg ikke skal være ny artist i 2023, cause it's a shit show. Det er lort at blive artist i 2023, fordi du skal jo nærmest have, hvis du kommer som artist og har 100.000 følgere på TikTok, eller ikke engang artist. Du vil gerne være artist, men du har 100.000 følgere på TikTok. Du vil til hver en tid blive valgt, fordi du har følgere på TikTok, end ham, der har 2.000 følgere på TikTok, men har faktisk et talent. Er det ikke skræmmende, hvordan verden den hænger sammen nu at være musiker? Så sidder der en med en guitar, som har en stemme som en engel, som bliver fravalgt, fordi at nu kommer der en, der har en masse følgere. Hvorfor? På grund af penge. Mm. Så man skal aldrig nogensinde. Altså, musikken er en ting, men man skal også huske på, at musikbranchen, det handler om money time.